Efter en lang løbetur hele vejen fra Sønderborg til København, kunne kulturmedarbejderen Tamin Shakil endelig aflevere Sønderborgs ansøgning om at blive europæisk kulturhovedstad i 2017. Have Backstage var med, da de sidste meter blev tilbagelagt, og vi spurgte i den anledning LCC Recepovic og Stefan Kleinschmidt om, hvorfor det er så vigtigt for Sønderborg at vinde den prestigefyldte titel. Men først skulle vi høre, hvordan det føles endelig at aflevere ansøgningen efter 3,5 års hårdt arbejde. Jamen, det føles helt surrealistisk. Altså, det er svært at forstå, at nu afleverer vi. Det har været 3,5 års maraton, så på mange måder kan man sige, det er symbolsk, at Tamim har løbet ansøgningen hele vejen til København. Fordi det udtrykker egentlig meget præcist den store indsats, som rigtig, rigtig mange mennesker har ydet med hele deres hjerte. 2017 byder på en række muligheder, og er det, sker det det, som vi jo håber på og satser på, at vi får til i titlen, så vil det ændre på vores forudsætninger i Sønderborg. Vores forudsætninger til at skabe en positiv udvikling, vores forudsætninger for at skabe vækst, arbejdspladser. Vi har en brændende platform, som vi skal tage meget alvorligt. Vores befolkningsfremskrivning viser ganske tydeligt, at vi kommer til at mangle unge mennesker, vi kommer til at mangle skatteborgere, og vi kommer til at mangle veluddannede talenter, som kan få hjulene til at køre rundt. Så hvis ikke vi gør noget meget drastisk, som for eksempel at gå efter sådan en titel her, så er det svært at forestille sig, at vi får kadence nok, momentum nok til at kan forvente den negative udviklingsspiral. Selve kombinationen af storbyer, eller livet i en storby og livet i landområdet, munder jo ude i det gode liv. Her er der både et pulserende liv, men i en god balance med den ro og harmoni, som findes i landområdet. Altså, det er en strategi, som vi er gået i gang med. Vi var klar over fra starten af, at det her skal ikke handle om at planlægge en festival i 2017, men vi har besluttet os for i hele regionen, at det her er en udviklingsstrategi fra Billund over Odense helt ned til Hamborg. Og at strategien, den er der, og det er den, vi navigerer efter. Kulturhovedstadsdelen er et skridt på vejen, og det er det, der skal give den ekstra saltvandsindsprøjtning. Hvis ikke vi får titlen, så vil der være rigtig mange ting, som vi gør uanset, fordi det er den vej, vi skal. Det er det, vi er overbevist om. Det ved vi er den rigtige vej. Så vi må gå i tænkeboksen og finde ud af, om vi så kan finde en anden måde, hvorpå vi kan få de ekstra muskler, som vi har behov for. Men lige nu tror vi 120% på, at vi får den ærefulde titel, som vi vil modtage med stor ydmyghed og stor glæde, som vil være det, vores region har brug for.